Yeah. Yes. Jeg prøver lige at flyve. Nej. Hvad er flyve her? W frem og så piltasterne. Brug piltasterne, for guds skyld, det er nemmest. Yes, man var jeg vild, man. Hvem var det der ja, nej, op, ret op! Jeg blev skudt på. Nu skal jeg sgu op og flyve.